Hej, Grønlykke. Vi får æren af at starte. Og det er drenge fra 9 af, jeg gerne spille lidt nummer for jer. Jeg spiller nummer. Det vil sige, det er det sidste nummer, jeg spiller for jer overhovedet. Så jeg kan nyde den mindste lille dråbe af det hele. Det er fucking fedt. Vi laver lige mikrofontjek. Kan alle høre mig? Kan alle høre mig? Kan I høre mig? August 2003 på banen. Første dag på Grønlykke og første gang vi mødte hinanden. Tiderne gik stærkt, jo, det var fedt at være sammen. Tiderne gik til stærkt, jo, vi havde det fedt sammen. Vi havde en løbebane med gymnastik. Vi legede høvdingeleje, de vildeste buster vi fik. Prøvede parkour, det var noget der var godt for fællesskabet. Ingen lille halv, jo, det var fedt at hænge der. Det var tiden gå. Fuck, hvor var det fedt. Kun minderne tilbage. Fuck, hvor var det fedt. Den vildeste tid. Fuck, hvor var det fedt. Det var så fedt. Jeg så fucking højt og gå på Grønlykke. Jeg styrede på højt, ja det var big time. Så røst din røv til den her. Hvad fanden skal jeg sige? Det var så fedt bare der. Vi havde madhold, vi lavede altid kylling, kartofler og ærter. Og vi havde en lærer, der hed Sus. Fucking Pusse var rigtig sød. Hun fik os dramatik i hus. Og når vi havde Thomas, var vi helt rundt på gulvet. Krig og nød, Jesus Christ, hvor blev vi ikke hjulpet. Og når vi havde Tina, blev vi altid hængt ud. Siden vi var et offer med sit lidt for mørke hud. Og tiden gå. Fuck, hvor var det fedt. Gå minderne tilbage. Fuck, hvor var det fedt. Den vildeste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det. Ja, det var så fedt. Jeg så fucking højt, gå på Grønlykke. Jeg styrede på højt, det var big time. Så røst din røv, ja, det var så fedt. Jeg så fucking højt, gå på Grønlykke. Jeg styrede på højt, det var big time. Så røst din røv til den her. Men pludselig kom dagen, hvor vi skulle sige farvel. Alle stod og græd, selv lærerne var med. Folk er der til pulver, så vi kunne snakkes ved. Vi skal have for bedste i al evighed. Hvor var det? Så fedt, så fucking hard at gå på Grønlykke. Vi styrede på hårdt, det var big time. Så røst din røv, det var så fedt. Jeg så fucking hard at gå på Grønlykke. Vi styrede på hårdt, det var big time. Så røst din røv til den her. Så er vi i gang. Hej og velkommen alle sammen. Vi vil gerne vise nogle parodier på vores lærer i dag. Det skal lige siges, at vi overdriver lidt, men vi elsker alle sammen. Og det første, I skal se, det er en parodi på Morten og hans fysiktimer. Og Godmorgen i dag. Kan I gætte, hvad vi skal have om i dag? Jeg bare gætte, hvis jeg har lyst. Nej, det er statens elektricitet. I kender sikkert alle sammen det der, hvor man var
børnefødselsdag og sådan noget, og så vil man lige sætte partylåden i gang, og så kunne man lige tage en ballon, lukke den lidt, og så kunne man hænge den op. Ja, altså det er noget med luftfugtigheden, der kan ske. Altså det virkede i morges, det skal de vide. Måske er det fordi, Nej, det duer sgu ikke. Nej, men jeg har stadig forsøgt her, jeg har den forsøg. Kan du lige holde den her? Tak. Jeg har den for mig her op i min ansigt. Tak. Så kan jeg bedre snakke, så jeg mig, det er meget smart. Jeg har den her forsøg til jer. Det er sådan noget, hvor man har sådan nogle elektrikere her, og så knupper man den bare. Værsgo, tag den. Kan I nu den? Værsgo. Der er masser. Tag bare. Værsgo. Så knupper I den. Synes I, det er sjovt, eller hvad? Altså, synes du, det er sjovt, Magnus? Du skal gøre det 5 minutter, okay? Du holder det nok ikke så længe, Magnus. Jeg holder længere end dig. Ja. Nå, Magnus. Jeg kan se, du har fået en lidt lange. Det må du ikke vant til at håndtere, er du? Ved du, hvad? Jeg skal bytte. Ej, det er træls. Okay, det er bare spas. I kan klare det. Jeg har faktisk andet forsøg til jer. Hvor fanden har jeg lagt det? Den der, kan jeg få den der? Vandflasken der, ja tak. Sådan der. Lige ud og hente noget om bag i fysiklokalet. Det er igen, hvordan ligesom statsektivitet, det er dejligt i vores verden. Det er noget med base, hvis du lige holder den her igen. Hvis man så holder en ballon op imod lyset, og så hælder jeg base på den, så skal den gerne lyse. Det er noget med, at jeg ikke er tæt nok på lyset, den lige lidt. Det duede altså i morges. Det duede i morges. Det er de forsøg der. En mester kan fejle, og det ved vi også godt. Det kan I se der jo. Nå, tak for i dag. Var det en god start? Nu skal I se en parodi på vores elskede klasselærer, Susanne. Susanne, vi elsker dig helt vildt. Det var svært at finde noget til dig, for du var så perfekt. Godmorgen, Nina. Hvor er det dejligt at se jer. Det er så lang tid siden. I ved, i fredags. Der er allerede gået en weekend. I skal altså have en krammer. Jeg er så dejlige. Jeg tænkte, at i dag skal vi arbejde med noget grammatik. Og det kan godt være lidt svært, at jeg har taget noget med til jer, så jeg kan arbejde lidt bedre. Så jeg har lige købt noget chokolade til jer. Og jeg har også lige bagt nogle boller, dem henter jeg lige. Dem har jeg her i den her Netto-pose. Og så har jeg også lige nogle andre ting. Jeg har også købt nogle is, fordi at det kan altså være så varmt nogle gange. Og inde i det her klasselokale bliver bare så helt sådan her. Jeg kommer bare op og tager, så har jeg også lige noget mere. Jeg har også... I er altså så søde, og det er bare... I skal have så meget, fordi at det gør så meget for mig, fordi hverdagen det er bare bedre. I er så dejlige. Og I kan ikke gøre noget forkert. Og jeg har også lige noget mere. Så... Nej, Tina. Nå. I har vist også frikvarter, tror jeg. Det trænger jeg så også til. Puha. Vi skal også tage og spise det der. Puha. Og det var så sådan en dansk time med Susanne kunne se ud.
Og nu skal vi til en matematikteam med vores egen Thomas. Nyd det, og han er også dejlig. Sure, de kan støde sig hen. Men de kan ikke tage en bid af min fedt. Sælger smækker til havn i dit navn. Godt mål og hold dig fast i deres farv. Altid sælger deres smarte replikker. Kun en, der ved, hvor fuglepigen ligger. Skubber, stopper for at samle dig op. Kører 2 kilometer for at se dig uden top. Ringes, vinder alene hjem i seng. De vil så gerne pille, men de spiller sig selv. Svingles, de vil trække dig ind i deres underlige klubber med de forbandede blik. Godmorgen, Nina. Er I friske? Vi tager den igen. Godmorgen, Nina. Er I friske? Nej. Nå. Har I lavet lektier i dag? Hokus pokus. Thomas i fokus. Har I lavet lektier i dag? Nej. Nå. Nu til dagsordenen. I dag skal vi have om R, D, T og E, M, O, G. Og hvad betyder det? Det står der selvfølgelig for redaktion, plus, minus og gange. Men Thomas, det var bare fordi, jeg kunne ikke rigtig finde opgave 5. Ups. Jamen, den tager vi da lige på tavlen, så. Ja, skal lige finde mit kridt. Og opgaven er 2 plus 2 gange 2 lige med 2 i anden. Jeg forstår det altså stadig ikke. Ja. Jeg har fundet en anden løsning. 2 plus 2 gange 2 lige med 2 i anden. Thomas, det er akkurat det samme, du lige lavede. Jamen, den kommer vi lige tilbage til så. Thomas, vi har altså gået 5 minutter over frikvarteret. Jamen, så er I så heldige, at I har fået noget bonustid. Det er der ikke så mange, der får. Men I vil gerne holde frikvarter så. Hov, er der ikke lige noget, I glemt? Højre hånd frem. Og venstre hånd tilbage. Ej, hvor har vi det sjovt, hva'? Nu skal vi så have biologi med Jakob. Nyd! Vi elsker også dig. Hun er hårdt tilbage, hun er mere end nede. Godmorgen, Nina. Morgen. Hej, det er godt? Ja, det er godt. I dag skal vi have om DNA. Er det noget, I kender til? Altså, jeg ved godt det der med C og G og A og T sidder sammen, ikke? Jo. Men hvordan kan man huske, at de står over for hinanden? For satan. Nå jo. Hvad hedder I? Undskyld, jeg sveder sådan. Det er fordi, jeg er ved at træne op til en Ironman. Ej, hvor sejt. Ja, men jeg prøver at høre, ladies. Jeg har også været brandmand, det skal I huske. Nå, videre til undervisning. Hey Thomas, hvor satan. Kan du ikke huske at vise det ud?
Nu skal jeg lige vise jer. Det var en, jeg kom på i går, og jeg synes faktisk, det var rigtig god. Først så tegner I et C, og så et G. Ikke? Og så A. Lige så I kan se det. A og T, de sidder over for hinanden. Så tænker dem, så vil I sikkert spørge, hvorfor sidder de over for hinanden? Det kan jeg ikke svare på. Men så har jeg en anden god huskeregel, ikke? Du forestiller dig bare, det er to på brysten. Så tegner du sådan en damekrop ned her. Og halsen. Og 2 nipples. Det kan I vel godt huske, kan I ikke det? Var det ikke sjovt? Så skal der være jo. Nå, det var dagens undervisning på Danmarks Frikvarter. Værsgo. Tak. Ja, det var sådan en time med Jakob Kusud. Og nu skal vi have en engelsk team med vores faderfigur, Henrik. Og vi elsker også dig, Henrik. Godmorgen i dag. Har I haft en god dag i dag? Ja, lidt. Jamen, så skal jeg nok prøve at være god her. Men helt god kan ikke være ved, for jeg sad i går og overvejede en lille opgave, jeg skulle skrive. Men jeg ved ikke rigtigt, om det er noget for jer, men jeg skal skrive et selvmordsbrev fra en mor. Jeg vil gerne lige prøve at kigge på det. Nej, ved du hvad, det kan jeg sgu ikke der. Det kan jeg sgu ikke lade at gøre, det får jeg skrive i maven om. Det kan jeg sgu ikke. Det må jeg sgu undskylde. Lad os gå videre til dagens lektier. Hvem har lavet lektier? Ja, Magnus? Jeg vil bare lige gerne sige, at jeg har ikke lavet. Jeg gad faktisk ikke. Jamen, det er sgu helt okay, Magnus. Vi læser bare højt i klassen. Bare lov, man ikke sker en anden gang, ikke? Once upon a time, there was a cat. Jeg vil gerne have, at I alle sammen er med på den, fordi at, jeg ved, I bliver lidt forvirret, så der var engang en kat. I er alle sammen med, ikke? Jeg er ikke forvirret. Er I helt sikre? Ja. Okay, godt, men jeg bliver lige nødt til lige at vise jer, hvad en kat er, fordi jeg kan godt se, at Magnus ser lidt forvirret ud. Ja. Ej, det ligner sgu lidt en hund, jeg ved, hvad jeg demonstrerer for dig. Det er sgu lige meget. Og Nina, I er frikvarter. Det var godt nok sjovt. Nu skal vi så have samfundsfag med Mette. Nyd det, og vi elsker dig med det. I'm
Godmorgen, Nina. I dag, er det en guitar dernede? Er det en guitar? Kom lige op med den, kom lige op med den. Så, ikke det pjat der. I dag skal vi have om partierne. Starter med SF. Så har vi her, og så har vi et der, og så har vi et her, og så har vi et her, og så har vi Margrethe Vestager, og bare, det må man ikke sige, men godt, ja. Så Nina, så skal I diskutere, hvilken partier I bedst kan lide. Ja, det var et rigtig godt argument. 3 klips for det. Ja. Så, Nina, husk, I skal skrive det her ned. Kan I ikke bare tage et billede? Nej, I lærer for livet, ikke fra skolen. Gå frik. Ja. Og så skal vi have sidste team, som er tysk med Tina. Og Tina, vi ved, hvordan du har det med alt det her, så vi skal nok prøve at sidde ved dig. Og vi elsker dig. Lad mig være, tak til mig. Du har taget mine kejler stræk. Bare gør det, mutter, gør det som nej, mutter. Lad mig se det sådan. Nina. De 8. klasser der. Hvis I ikke kan holde en kæft i dag, så kan I godt pakke en snort, og så er det den vej ud. Nå. Godt, Nina. Vi skal have tysk grammatik i dag. Tina, Ja. du har en flot bluse. Dit ansigt, det er sgu ikke lige 10'eren. Simi, nu skal du ikke komme for godt i gang, din langarmede bananplukker. Godt. Nina, det er tysk grammatik, som jeg sagde, og det er 2 og 2 sammen. Esther, du er sammen med mig. Og mor her, hun starter, fordi af os 2, der har jeg det sgu det bedste udseende. Godt. Fy for helvede, så er det ud. God weekend, Nina. Det var så det, vi havde. Ja, og nu vil vi gerne give gaver til vores elskede lærere. Ja. Og vi starter med at skulle have Morten her på scenen. Morten, hvad hedder det, Morten? Er det en, som at det hedder Morten, som ejer det? Her er Morten. Han vil gerne lege dig. Prøve nye ting. Gå en sovervej. Den næste, vi skal have op, det er Susanne. Så skal vi have Thomas op på scenen. Så skal vi have Jakob op. Og den næste, der skal op, det er Henrik.
tak farvel til. Vender hjem på Chicago for at få at støde dig op som noget narko. Hostlers, hvor de kan støde sig ind, men de kan ikke tjekke ved af min ven. Singles ligger til havn i dit navn. Drømmer om at holde dig fast til deres favn. Altid skiller deres smarte replikker. Der er kun en, der ved, hvor fuglepigen ligger. Skylder, stop for at samle dig op. Ja, og så Lærke, hvis du kommer på mig. Sådan. Ja, men vi skulle købe nogle gaver til jer, og købe noget, der passer til jer hver især. Så det har vi gjort, hvis vi lige kan finde. Okay, vi starter med Henrik. Hvor er du hen, Henrik? Du står derom. Ja. Til dig har vi købt noget chokolade, som vi har til alle andre, og et gavekort til Bruns. Et billede af os, og så sådan nogle fine små dukker til derhjemme, ikke? Ja, og så har vi også din mundharmonika, fordi at du er så musikalsk. Ja. Værsgo. Og en blomster selvfølgelig. Jakob. Ja, til dig der skulle vi jo så tænke kreativt og tænke mega cool, men du har også fået chokolade og billeder og sådan noget. Og så kaffe, fordi du drikker simpelthen så meget kaffe, det er helt ekstremt. Og så et billede også, og så også et gavekort til Bruns. Og en blomst selvfølgelig. Værsgo. Og nu er det jo sådan, jeg tabte ved vedmål til Jakob. Altså, jeg plejer jo aldrig at tabe det. Men jeg skulle sige min ærlige mening om ham. Og det er, at han er sgu verdens bedste lærer. Ikke noget der. Man kan ikke slå ham i noget, han er sgu den bedste. Og så ser han godt ud. Og så er vi kommet til vores elskede tysklærer, Tina. Til dig har vi sådan en sur, glad smiley, så når du ligesom lige kan give os et formspring på, hvad du egentlig er, så vi kan forberede os. Så har du selvfølgelig også fået chokolade, og så har du fået noget te. Og et buket blomster, du bestiller derhjemme. Værsgo. Der, det står lige der. Ja, vi har valgt den gule sæk til dig, fordi at du er sgu noget guld i vores øjne, og selvom dine forsøg de ikke lige fungerer, så skal du stadig have en guldmedalje. Der er en bog til dit lille barn, og chokolade, og ja, et billede også. Så kan du trygt at spise, når dine forsøg ligesom går galt. Her er blom. Ja, den her, den kan jeg så genkende med det samme, at den er til Thomas. Jamen, til dig har vi også det samme som til alle andre. Og så har vi sådan et bog, som du lærte mig, at jeg skulle have, så jeg kunne styr på mine papirer. Så sådan en har du fået. Og så har du selvfølgelig fået nogle æbler, fordi dig er dine æbler. Vi får ingen søde sager, når vi har time med Thomas. Det er kun æbler. Og blomster, selvfølgelig.